ทางจะออกแล้วตรงนี้ก็เดียวหนึ่งตรงนี้ก็เดียวโอ้ทินเดอร์Men der er også noget brug på banen, kan jeg se. Ja. Et eller andet fiddelsdag. Ja. Ja. Men altså, hvis I lige bytter plads efter et par runder, så jeg kører bag ved begge to af jer. Så kører I bare.
følge med mere i den her. For det første kan jeg nærmest ikke følge med i den her. Vi trækker bare væk om og du skal følge rigtig, rigtig fint mange steder. Så hedder det, du kører... Altså, jeg kører bredere ud dernede i sving 3, eller hvad man siger, den der anden højre. Den der nede, den der, hvor nede ved døren dernede. Så hedder det, der kører jeg lidt bredere ud, end du gør. Nu her. Men det er så igen, fordi den er langsom, så jeg bliver nødt til at køre bredere linjer for at holde farten op. Så det er normalt, at du kører rigtig fint der. Jeg vil køre ligesom du gør nærmest. Altså, men til gengæld heroppe af, der er det som om, det gør ikke noget, hvis du kommer længere ud til kanten. Længere ud til kanten derovre, og så får den rettet hurtigere op, så du kommer, så spærer du en del af udgangen af. Og det er faktisk jeg begge to. Jeg kommer tættere over på kanten der, og så får den drejet hurtigere til højre, så du kører mere lige ud med rettet heroppe langs det her stykke. Fordi ja, her. Fordi ellers så bliver du ved med at skulle holde, og du får en længere vej. Så du bliver ved med at skulle holde presset på, at hjulene ikke kører. Det er vildt. Ja. Men jeg vil næsten tro nu, at I kan hænge på mig, hvis jeg kører forrest lige på runder. Så kan jeg prøve at køre, så I kan prøve at se det begge to, hvad jeg gør. Ja. Men igen med det opstår, at den her kart, den er virkelig god i... Vi trækker de her væk frem og ud af svingene, du ved. Så jeg tror ikke, at han kommer, hvis du burde kunne. Skal jeg prøve at køre på runder for? Ja, gerne. Jeg siger, kører på runder, så bytter vi lige, så kører jeg. Ja, kører på runder, og så venter jeg lige til at bytte, eller hvad man siger.
følge med. Du kan sagtens følge med, ikke? Ingen problemer. Ja. Men kan I se anderledes linjer i forhold til, hvad... Ja, jeg følger tættere på det. Hvad? Jeg kører bedre herovre. Ja. Det er ikke sådan knækket, skal man sige. Så er det, du sidder og holder sådan her. Så du kører den brede på uge, du ved. Ja. Så... Det er det, man sidder faktisk ned til den her område, og så ned til den her. Ja, men du kan se, at jeg skrider ud rigtig meget. Den hopper og danser, den her. Du går. Foran igen, eller hvad? Altså, jeg kan ikke rigtig følge med jer, hvis I virkelig kører, tror jeg. Så jeg kan prøve at ligge bagved, men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige til jer, når I kører fremme. Nej, så skal I se fart på langt. Ja. Den her er bare svær at få en god udgang i mange sving, så jeg vil hellere... Så jeg ved ikke, om der holder noget bedre derinde, men altså... Jeg tænker godt, I kan få noget ud af det bag ved mig her. Ja, det er godt. Det er bare det, jeg vil se lige nede. Ja. Nogle af svingene, hvor jeg lige fejler lidt, fordi den skal altså virkelig, den skal hugge sådan her for at dreje rundt, eller så knapper den lidt af ingenting. Der kunne jeg bare se, at de kører bare rundt. Ja. Ja. Ja, lige præcis. Men skal jeg køre lidt mere foran så? Gerne. Når det nu det er med de her kart, så tænker jeg, at det måske er næsten det bedste. Så må I skiftes lidt til at ligge bagved. Ja. Ja. Så det vi gør. Og så har jeg bagud video, I kan se på. Ja, det kan godt være, at det giver noget. Ja, måske ved jeg ikke, men der er der i hvert fald.